sælger små miniatyrrum i 1-144 på mine miniatyrmesser. Eller også så må du prøve at kontakte mig, fordi det er nogen jeg sælger. Hvis man køber den her, så får man den i en pose med en brugsanvisning. Det har jeg ikke lige puttet i den her. Det du får i din pose er de her dele. Du får 2 sidestykker, der er lige store. Du får en bagside, og du får en topdel til dit hus. Så jeg lægger topdelen og bunden væk og starter med siderne her. Jeg kan godt lide lige at tørre dem af, fordi det sorte her, det smitter lidt af, som du kan se her. I hvert fald så starter jeg med mine vægge, så jeg har de 2 sider her og bagsiden. Hvorefter jeg har noget papir her til væggene. Det kan du også købe hos mig, eller du kan selv lave det. Og jeg beslutter mig for, hvordan jeg vil vende det her papir. Og jeg vil have den her side nedad, så jeg starter med at klippe den her kant pæn og ren. På den måde har jeg en helt lige kant hernede. Og den ene af siderne her gør jeg det også med. Du kan selvfølgelig gøre det ligesom du vil. Jeg gør det på den måde, jeg synes, der er nemmest. Så jeg har en ren kant hernede og en ren kant herover. Vender den rundt. Så tager jeg og noget ganske almindelig hobbylim. Putter en lille smule hobbylim på min væg. Og putter det helt ud til kanterne. Så tager jeg mit vægpapir med det hjørne, jeg ved, jeg har klippet rent hernede. Og placerer min væg. Smider limen helt ud i kanterne. Uden at der er for meget på. Ups. Tager den side, der er limet. Den anden af. Og placerer den, så den passer ind på vægpapiret her. Så nu venter vi på, at det her det lige bliver tørt. Det tager lige 4-5 minutter. Så er limen tør, så jeg skærer simpelthen de her væg fri. Og hernede imellem. Og lidt ekstra her. Så jeg har alle mine vægge med papir på. Så tager jeg mit gulv, lægger væggene flex indtil videre, og finder et stykke gulvting, jeg godt kan lide. Det her, det er bare noget tynd filt med noget mønster på. Og igen bruger jeg noget papirlim i et tyndt lag, og sørger for at komme ud til alle kanter. Og placerer det på mit gulvtæppe her, som jeg vil have det. Og når det har tørret, så klipper jeg simpelthen det resterende af her. Så er limen på min gulvplade her tør, og jeg har fundet mine vægstykker. Og jeg har besluttet mig for, hvordan de skal vende. Så tager jeg igen noget lim, og så limer jeg hen langs den lange side her, hvis jeg kan komme til det. Tager bunden her og lægger den ned i hjørnet på min limplade. Helt ind. Tager den vægdel, der skal være på der, og placerer. Sådan. Lader det stå sådan på min limplade, til det er tørt. Jeg har limet den ene væg på, og så jeg tager noget almindelig papirlim her. Sikrer mig, at den vender rigtigt. Det gør den. Og så putter jeg lim på hernede for neden, hvor gulvet skal være. Og en smule op ad siden her. Sådan. Placerer min væg. Jeg har selvfølgelig sikret mig, at den vender rigtigt. Helt ind i hjørnet her. Sikrer mig, at den sidder rigtigt. Placerer min magnet, så den holder. Så har vi den her lille del tilbage. Og den skal faktisk bare limes på toppen her, for at give den en pænere top. Du kan altid dekorere den her, eller male den først, hvis du helst vil det. Sådan.
Så er jeg færdig med huset indvendigt. Nu vil jeg lade limen tørre. Så mit lille rum er nu helt tørt og klar til brug. Og det er egentlig det, der er til det, medmindre du vil male den ude på, eller give den noget belægning ude på. Så er rummet egentlig færdigt nu, og så kan du bare putte små ting i, ligesom du har lyst til, og pynte det op med. Så tak fordi du kiggede med, og god fornøjelse.